Bevis for løsningsformen for en anden grads ligning. Hvis vi har en ligning, der hedder ax i anden plus bx plus c er lige med 0, så gælder formen x er lige med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac divideret med 2a. Vi starter med at gange med 4a på begge sider af lighedstegnet. Vi vil nu reducere stykket. Nu plusser vi så med b i anden på begge sider af lighedstegnet. Nu minuser vi så med 4ac på begge sider af lighedstegnet. Jeg vil nu bruge første kvadratsætning til at reducere i stykket. Så sådan her ud. Tager kvadratroden på begge sider af lighedstegnet. Nu dividerer jeg så med 2a på begge sider af lighedstegnet. Og nu har vi jo så fået